alle sammen, velkommen tilbage til en ny video på kanalen. Jeg er som Samuel. Skal jeg sige mit navn? Hej. Skal vi bruge den her til bacon? Hvis den lidt goofy ud. Jo. Vi laver bare en stor bacon strip, det kan vi godt. Mange tak igen for 200 subscribers, så vi prøver at få 201 nu. Så det var fjern. Okay, det er starten på en bacon strip, okay? Ja, det skal Og så laver vi den over noget æg. Det kan vi godt. tilbage med noget blodbad. Vi laver noget texture i det senere. Ja. Jeg tænker, det her materiale, det gør det, ikke? Til hvad? Hvorfor er din bacon lilla? Jo, nej, vi laver en pande. Jo, det er allerede bacon strip. Laver hvad? Vi har allerede en bacon strip. Vi skal bare bruge sådan noget ekstra rundt om det. Det er gris. Jeg gør det, Lucky. Hvad skal vores gulv være, by the way? Det skal jeg også lige finde ud af. Baby, trust jeg bruger red shulker boxes. Ja, hvad er panden lavet af? Sådan cast iron steel. Sådan, er det ikke sådan aluminium eller sådan noget? Og jeg laver en pande. Jeg tror aldrig nogensinde, jeg har brugt røde shulker boxes i et build før. Tror jeg heller ikke, jeg har. Der er en anden, der har en pismik. Det er ikke mig. Jeg hørte det også. Jeg tror, det er sgu fejremus. Hvad laver du? Er det ikke? Der er en hvad? Hvad er det her? Er det her en pande? Der er en pismik. Yep. Jeg tror, det er OBS, der får. Tror jeg faktisk også, det er. Så tror jeg kunne høre det sidste gang, vi spillede. Sådan der. Hvad er det, du laver? Jeg laver en pande. Hvorfor er den sådan den her form? Trust the process. Ligesom Arsenal. Okay. Hey, okay. Det er da lidt trust the process, er det ikke? Men den er der i år, det er jeg sikker på. Jeg vil sige, jeg håber så hårdt, at CD tager sig sammen. Nice. Go City! Der er ikke nogen hvide slaps. Hvorfor er der ikke nogen hvide slaps i spillet? Hallo? Okay, fedt. Fedt, okay. Køber du for jer? Altså, er det en pande? Eller hvad? Ja, en pande. Det er sgu ikke vildt for grimt, det her, det er. Altså min pande, eller hvad? Ja. Ikke den på dit ansigt, den er rigtig, rigtig pæn. Sygt nok. Og en virkelig, virkelig pæn pande, faktisk. Åh, tak. Ja, Tak. virkelig, virkelig pæn. Tak, det er Skal jeg sige det igen, faktisk? Tak i lige måde, tak. Må jeg godt lige sige det en gang til? Sig det igen. Noget for min egen skyld. Det var en virkelig, virkelig, virkelig lækker pande. Okay, tak. Tak, jeg tror, jeg råder mig til det. Nej, men Og jeg fisk tror, jeg ind skal i faktisk videoer. klippe til i morgen, så man kan godt se lidt mere af den snart. Det glæder jeg mig til. Men min frisør, som jeg plejer at blive klædet ved, han gider ikke til at opkalde. Må jeg godt få et billede af din pande som julegave? Ja, cheers. Nej, uironisk. Jeg vil gøre alt for at se din pande. Jeg skal nok se min pande snart. Okay. Jeg skal få den Hvor snart? Folk igen. Ja. Så får jeg... Wait, det er det spejl af. Jensen er også en Arsenal-fan, faktisk. Ja, han blev på efterskolen. Det var meget sent at blive fodboldfan, synes jeg, det er okay. Jensen har sin tid. Det er et godt mindset, det derfor. Okay, fint. Vi har en bacon stævl og et flot æg. Jeg synes faktisk, du kan købe det, men der er ikke. Det ved jeg ikke. Nå, anyways. Så... Bro, det er det... Fuck, hvor er det kæmpe, den der pande. Holy shit. Bro, den er lavet af cast iron steel. New season, jeg kører i vores. Når season var steak. Nej, det var med. Vil du snakke? Nej, overhovedet ikke. Nå, okay. Meget fedt. Okay, der var lige et stykke vegan. Why not? Hvad er det for nogle blogs, du bruger? Hvad hedder de?
Det hedder... Et glazed terracotta. Glazed. Som i Tyskland, the glazes. Som maleren. Ja. Ja, hvor man. Som maleren. Det bliver en kold video, det her, det gør Altså sådan kold, som i sådan ikke varm, eller jeg ved ikke kold. Nej, men sådan der er god. Sådan, jeg får med til 50 minutter. Du har cooked. Nej. Og det er faktisk, det er faktisk bedre ud. Det er vildt med den. Men jeg er sikker på, at du ikke lyst til at vende på siden. Hvad? Hvad er det, den der blok hedder noget? Nej, faktisk nej. Det er faktisk bedre sådan her. Ja, chiseled Det er spændende. block. Skal vi have sådan lidt yellow carpet rundt omkring, for at vise, at der er sådan, sådan smør? Ja, nej, ikke smør, olie, det skulle da. Men ja, Det kan vi snakke med. hvad kan du lave nu? Jeg skal lave gulv. Ja, hvad skal vi have på gulvet? Sådan bare sådan en sten eller sådan noget, ved jeg ikke. Eller træ, for at vise, at det er et bord eller Jeg sådan skal noget. køkkengulv. Hvad er der? Oh shit. Hvad for en farve er dit køkkengulv? Rasmus. Hvidt. Hvidt. Jeg bruger, vi får et trægulv over. Hvilket? Jo. Så bliver jeg sådan. Oh shit, vi er ikke lang tid tilbage. X. Hvorfor nej? Hvor var Nej, det? det var men gulv på den måde. Ja, nej. Tvært. Banger build! Og jeg bliver cooked. Åh, det var tilbage. Holy shit. Cooking or cooked. Og så burde vi... Kæft, det er en grimt. Den er lavet på grillen. Ja, det der er en lort build. Okay, det er okay. Hvor er det okay. Det er okay. Jeg kan skide med okay. Hvad er det gået? Okay. Den der, Det er det ikke. Det er lort. og det er lavet med heater, det er faktisk okay. Jeg kan ikke hate. Det er okay. Og det kan jeg ikke. Det kan jeg ikke tolerere det der. For poop. Hvad er det her? Grisen. Hvad har han lavet? Er det... Grisene giver Er det det en ikke gris? super poop. Men altså, så... Hvad fanden er det her? Altså, jeg bør bare okay. Den får en good af mig, bare for kreativiteten. Okay, det er det okay godt. Det tror jeg. Det ligner lidt vores, men bare ikke lige så godt som vores. Ja, sådan, det er ikke rigtigt det rigtige materiale på panden, kan man sige. Han har og de har lavet en gaffel, men de kunne Lucky godt klare sig rigtig godt. Det giver den Lucky en epic, den er ret god den her. Jeg kan godt lide, at de har lavet deres ikke videre. Og igen lidt den her. Bro, hvorfor jeg ser nogen med en superpoop? Hvad fanden? Men jeg ser døgn grund med en guld. Nej, han er kugget. Hvordan har han fået de der bobler? Og det er lidt for pixelartet. Jeg tror, jeg kan kun give den good. Jeg synes faktisk, det er rigtig godt, det der. Lucky. Han var så alene, tror jeg. Det er flot. Banana Boy 69. Kæft, den er varm. Vi stopper først, når vi er ude i game. Nej, bro, det tager så lang tid. Nej, det gør ikke for mig. Okay, kæft, det her det er grimt. Det er virkelig simpelt. Det ligner en lort. Det her det er lidt for pixelart. Der er ikke nok dimensioner. Jeg synes, det er okay. Der er ikke så nok dimensioner. Har vi lykke chance for at vinde det her? Jeg synes faktisk, det er vores build, der er bedst. Hvilken plads var vi? Hvorfor var vi femte? Vi havde det femte bedste. Den her fortjent faktisk bedre den, synes jeg. Fordi, er du ikke snart klar til hoplight, bro? Jo, jeg er klar. Nå, okay, super. Skal vi ikke lige ramme noget hoplight, så? Ja, det skal det. Jo, hvilken version er det på? Jeg tror, kan man ikke bare spille hvad som helst version? Nå, det er 1,20,8 plus, så man skal være over det, fair nok. Fair nok. Det klokken faktisk kun 11, jeg Skal vi tror. stadig køre YouTube? Eller lige meget? Ja. Ja, vi kan bare. Vi kører bare derud af, Hvor lang tid tager det? Jeg skal shout out. Et hoplight game, det kan tage sådan en halv time-ish, ved jeg ikke. Kom ind på, hvor godt du klarer dig. Ja, vi klarer os godt. Ja, shoutout til Freddy-legenden på YouTube. Facts, bro. Facts, tak. God livestream. Jeg ved ikke, om de er. Gå ind og donate. Ja, jeg har brug for penge, bro. Jeg går bankerot. Har du en YouTube-kanal, Freddy? Ja. Det er ikke bare Laura, der har en.
han er også en. Men Ray Fucking Free, noget, hans TikTok blev bandet på sådan 20.000 followers. Sværg. Det var trist. Ja, bro. Ja. Hvorfor? Hvad hedder din YouTube-kanal? Den hedder Freddy er sej. Jeg har ikke rigtig uploadet noget på den for nylig. Skal I tænde mit Minecraft? Nå, jeg har søgt på den før. Hvorfor blev Laura bandet? Hvorfor det første, der kommer frem, det er David DK, der har lavet en SH Freddy er sej trick shoot. Selvfølgelig kan Pinky ikke stave til trick shoot. Shot. Selvfølgelig kan Pinky. Okay. Hvorfor blev Laura Nå, bandet? okay. Det ved jeg ikke. Hvordan sørger vi for, at vi kommer i samme game? Party. Kan du lave et party? What the fuck, hvorfor kan jeg ikke finde min Hoplite client? Jeg har legit downloadet Hoplite client. Shit, mand. Men du skal lige diktere os lidt, fordi jeg tror ikke, vi aner, hvad vi laver. Jeg har en idé. Okay, så spiller jeg... Det kan godt være den der faktisk. Kommenter jul, hvis I glæder til jul. Glæder sig Viewer til. engagement. Hører så højt op. Kæmpe engagement. Kommenter Samuel, hvis I kender Samuel. Kommenter Samuel nej, hvis I ikke kender Samuel. Og så skriv det her, hvis I ikke kender Samuel. Og så skriv det her, hvis I godt kender ham. Cutter du ind i dine videoer? Nej. Eller, hvis jeg var lige... Så må... Jeg bliver Så må dybt min overrasket. Minecraft lige tegne starte hurtigt. Hvad siger du? Det er sådan en one take, ligesom den der film, som også var et one take. Hvis jeg hvordan fanden får man et dragon, et dragvæg i det her? Jeg kan godt redigere i Dræber den, drag, bro. hvis du siger noget helt Det har jeg forkert. sgu gjort mange gange, kan jeg sige. Og I Hoplite? Ja. Kan man nå at gøre det? Ja, bro, det har jeg gjort mange gange. Jeg har også været inde og loot entities. What? Okay, shit. Du skal lige carry os her, fordi så jeg aner ikke, hvad fanden vi skal gøre. Jeg håber, man kan spille 1,20,1. Det er i hvert fald den, jeg starter. Og er der også, hvad hedder det nu, Ancient Cities? Entities? Ancient Cities? Yep, dem har jeg været død i så mange gange. Er der Men sådan en. Beijing og Tokyo, eller hvad? Ja, der er det Kæft, hele. hvor mange. Hvad er det nu IP'en er? Hoplite.club eller sådan noget, ikke? Når det er ikke hype, Jeg kan lige finde den til der, hold on. Nej, det er Hoplite. Og Hoplite.gg kan jeg huske. Det er, ja, mc.hoplite.gg. Ej, det mener du ikke. Det er ikke en god nok version, jeg har. Det skal være 1,8 plus. Nej, det skulle være 1,20,1 plus. Nå jo, sorry, det er det, jeg mente. Så hedder 1,21. jeg skal have en custom resource pack. Ja, jeg bare download den. Den kom automatisk. Kommenter søvn, hvis I nogensinde har sovet. Samuel, for det sidste video, det er sådan lige der, hvor jeg crashede. Så begyndte, det var der, hvor du begyndte at snakke om Israel og Palæstina. Så det var måske meget Var det faktisk? ja. Hvis mit arbejde gider hammer i dag, ikke? Så kan du på vagt klokken 5 Fuck, man. Om morgenen? om natten, ja. Holy shit. Hvor arbejder du henne? Jeg arbejder på et lager. Jeg er nummer 17 i Q, jeg ved ikke lige, hvilken nummer de er. Jeg er på et fucking morgenhold, så er der fucking gode skies, vi har stadig fået nattepenge. Epic trickshots and plays with Mortis number 5. Ja, det er fordi alle kaldte det jo epic goals with mortars og sådan noget. Så prøvede jeg lige at være lidt anderledes og kalde det noget andet og se om det for views. Det gjorde det ikke. Oh my god, jeg skal få en anden version. Den her version er heller ikke god nok. Okay, det er 1,21,8 plus. Jeg lukkede med 1,21,4. Inde på Hoplite, det er legit bare blevet en trap server, så pas på, at I ikke bliver trapped. Ja. Jeg kender godt ham, der
Hvad fanden noget? Jude Jude Law. Ja. Shoutout til min ven. Nej, Det er sejt trick syge. Kender du ham? nej, det er ikke. Eller jeg ved godt, det er, men jeg har aldrig spillet med ham. Jeg har aldrig snakket med ham. Jeg har set hans YouTube-videoer. Jeg er nummer 32, ikke? Det tager ikke lang tid. Pikkester. Er det overhovedet med? Ja, nej, du har aldrig reageret. Og så var det meningen, at jeg ville have, at han skulle downloade videoen, ikke? Og så sidder det bare screen recordet video, jeg sendte. Altså, bare party. Altså, hvad laver bro? Den er banger. David level 1. Altså, bare level 11 brawlers. Bare party invite mig. Og jeg kan sammen nogen med andet spil. Jeg ved ikke, hvad man gør. Jeg tror også, det er bedre, hvis du er party der. Og jeg er lige liket og subscribet, så... Party invite. Save it. Det er også en god idé. Alle, der ser videoen, skal huske at like og subscribe til den her kanal. Det er meget vigtigt. Ja. Jeg tror, du fortalte mig noget om, at det var din drøm, siden du var bilbarn at få 1 million. S-A-M-P-R-I-C-H. Vi er simpelthen nødt til Fire ikke online. 65 subspil. Same, og hvad så? P-R-I-N. Nej, P-R-I-C-H. Min Luna er lige i gang med at opdatere. Julen er P-R-I-C-H. magisk i Rødovre Centrum. Hele december holder vi Come on, åbent fra Mindfire. 10 til 20. Det er fordi mit efternavn. Glæd dig til underholdning med Popsi og Krelli, og oplev det populære show med herskab. Bro, Besøg også den flotte juleudstilling. Alle aktiviteter er gratis. Rødovre Centrum. Oh my god, bro. Alle de 1000 nye views, han får. Parkering. Ja, bro. Alle de der små Fire fanboys. Kom hjem til mig sådan, oh my god, sådan en kæmpe Fire, han er mit idol. Jeg synes slet ikke, du sender mig ikke nok billeder af dine fødder på Snap. Jeg vil bare gerne have nogle flere billeder af dine fødder. Hvor er der slet ikke min på Kommer regn ind til online, bro. Hvad laver du? Hvad laver den her video til den her? Ja, det er okay. Jo, er den her recording stadig i gang? Altså, burde du Regner med, du klipper i det. Ja, du skal Klipper bare i det. du skal i hvert fald klippe sådan hele den her samtale ud, og så sådan, kan du starte igen, når vi er inde i gamet. Vil du ikke have det her med? Altså jo, men så tror jeg ikke, du får en skid viewer retention. Det er også lige meget. Bro, har en Det tror jeg 2 timer sang. Jeg får nogle meget loyale til. Altså, Jeg kan godt lide, når min view... jeg kunne du ikke godt overveje at rewatch den, hvis den ikke er sådan 3 timer lang. Vores sidste video fik 16 views. Gjorde den faktisk? Holy shit. Jeg går lidt ned til jer. Jeg kan huske, at jeg kommenterede vist på en af dine videoer. Jeg tror ikke, du var med same. Det er rigtigt nok, du skriver bare content. Nej! Det er sådan rigtig sådan, jeg har ikke Og jeg troede, jeg set skrev en indhold. kommentar. Det tror jeg da ikke, jeg gjorde. Jeg så bare ud af den video. Ja. Ej, det ved jeg ikke. Det kan godt være, jeg gjorde det. Jeg kan sgu ikke huske det. Fair. Hvis I ikke gider være på YouTube, så sig det nu. Fordi så kan jeg ikke lave den her video. Jo, den så jeg helt sikkert, den der. Den var kun 5 minutter lang. Jeg tror, jeg sad og sked mens. Godt. Tak for info, bro. Så tak, bro. Kan vi få nogle flere Freddy Secrets? Ja. Hmm. Jeg vil fortælle til typen. Oh my god. Jeg har nogle jobless ass venner, der gerne vil ud og se den der nye Five Nights at Freddy's film, og det er bare sådan... Ja, det har min bror været. Er den god? Eller hvad siger Det ved han? jeg ikke. Det ved jeg ikke. Jeg har ikke hørt om det. Jeg ved bare, han skulle ud og se den. Eller han har været ude og se den. Det skulle være virkelig Hvem vil du dårligt. klikke accept, bro? What the fuck? Hvilken bror er det? Nå, Nej. Din bror? Haha, okay. bro. Bro, hotspot, bro. Kan vi ikke lige... Ja, anden nu. Nå, okay, så skal jeg. Så skal P join Fruity. Eller AS, bro.
P-join ud i 1, eller hvad? P mellemrum join. Fod. Hvor lang er recording egentlig været? Kvarter, måske. Der står valgt. Det er welcome to the Capstone. Det står nede i højre. Nå. Hvis jeg skulle se en 15 minutters intro, så tror jeg begynder at kaste ting i væggen. Der står den expired. Den er 20 minutter lang. 20 minutter lang. Oh my god. Beklager altså. Ej, Brian! Det kan godt være, det bliver en 20-part. Og så skal vi vente 6 minutter mere. Og jeg sidder på min... Jeg sidder ikke på Hoplite Light, så jeg ikke full bright. Der er no way. Skal vi gøre det til en 20-parter, eller hvad? Men du får alligevel night vision, når du er inde i gamet, gør du ikke? Nej, det tror jeg da ikke, man gør. Eller skal vi lave det til en free-parter, eller sådan en miniseries? Så er det sådan en julekalender, night vision. man åbner en hver dag. Hvad for en server er Hoplite egentlig? Er den ikke NA? Speedserver, der ejer den. Er det? Det er, Nå, det vidste jeg ikke. uploader den på juleaften. Er han ikke UK? Så er det sådan en julegave til os alle. Jo, det tror jeg, han er. Er det ikke en god idé? Okay. Hvad siger du? Har du uploadet den juleaften, så det er sådan en lille gave til dine viewers? Ja, Genial idé, det burde du gøre. tak. Skal vi så ikke gøre den juletema? Hvad er sådan jeres yndlings julesang? Og Driving Home for Christmas, det er min yndlings. Den er så god. Fedt. Hvad er din? Jeg tror min, den er Lille Store Verden måske. Det Den er også god. Jeg kan godt lide den der. Underrated. Hvad siger du? Altså... Hvad er Freddy's yndlingsmands tro? Jeg ved det ikke, jeg lytter det ikke til jul. Så det Måske et Det guld er det jul. ikke. Low-key. Eller jul det er cool. Eller sådan noget der. Julebal i Nisseland eller noget søst. Okay, hvor skal vi hen? Hvad er stjørnen? Lækker søvn ved jer. Ja. Efter den grønne gave. Den grønne... Hvad? Nej, den Hvor anden skal vi hen, Freddy? Efter kaktusen. Freddy tal. Det er en god promo til serveren der. Freddy, hvor skal vi hen, bro? Jeg plejer bare at løbe ind i midten, og så løbe ud hurtigt, men I skal nok løbe væk, hvis I er bange for at dø, fordi man bliver bare chased hårdt af sådan nogle tryharders. Løb Du respawner, men ikke alligevel. Ikke skriv L. Det er en kæmpe fejl, hvis I gør det. Hvorfor? Det er bare en forkortelse for slash leave. Nå. Den har jeg faldet for før, hvis I er i tvivl. Vent. Jeg kan ikke gå. Jeg bliver lækker. Yes. Ja, hvor det gik. Samuel, er du med mig? Jeg er ikke med at lytte det der store... Jeg havde fundet en music disk, men altså den blev væk, fordi jeg ikke kunne åbne en kiste. Nå, det er en pillager ting. Jo, det er rigtigt, man får night vision. Jeg løber ud væk. Er det ligesom Hypixel-serveren der? Oh my god, bro. Den her pillager skal seriøst stop. Bro! Oh my god. Der må være. Jeg ved, det er en strata rush, de der legendary. Holy shit, hvad sker der? Bro, der er sådan 30 pillagers. Oh my god, der må være. Tag en der for sådan 3 OP. Men jeg dør low-key. Hvad sker der? Hvorfor er der 30.000 mobs her? Bro. Skal vi ikke mødes? Det er bare min. Du har sådan 15 minutter til min. Kan man Hvordan dræbe bliver jeg ramt? Bro, jeg er sådan 30 af blaksorben. Hallo? Kan vi logge ind her? Kan man Oh dræbe my fucking god, bro. Jeg skal lige se, hvilket Hvad bliver jeg ramt af? Hallo? Jeg tager knockback på en eller anden sindssyg måde. Ja, Royce. Hvis jeg finder en village, Royce, er Emerald Sword. Den er low-key bro. Emerald Sword, okay. Det var husket. Bro, Den får være holy 16. shit, hvor er de irriterende. Jeg tror, Loki er dør. Men Hvor- respawner man okay. ikke, respawner man ikke alligevel bare. Nej, det gør du ikke. Så lad være med at dø. Gud, der er ikke en skid heroppe. Det er et øfil af de ansvar. Kæft, det er stadig lort. Hvorfor kan jeg ikke heal, hallo? Jeg får ikke engang mulighed for at spise. Hvorfor fanden gik jeg herop, bro? Mining phase. Så får man fuld HP igen. Ej, hvor er det skønt. Hey, miner. Men hvilket kit er bedst, Freddy? Jeg bruger miner, jeg ved ikke, hvad der er bedst. Der er også en kit, der giver HP, når du dræber folk, men så skal man selvfølgelig også være god til PvP. Det er fordi, normalt er jo typen, der rusher netter.
så på miner, men det gider jeg ikke lige gøre i dagens. Det er en I er også Fire Race, ikke op i dag. Det er fucking det er fucking sygt, det der er allerede en, der dør. Skal vi linke op, eller? Bare min, så kan vi mødes 240 pp eller sådan noget. Hvad er godt at få her? Jern, eller? Alt. Colas? Sten? Vi har et jern og åbn der. jernsvær og Åbn den der. jern. Du har ikke lavet en normal jern pickaxe, vel? Nej, men jeg fik den i en chest. Hvorfor? Er det dårligt? Du kan lave en smelters pickaxe. Jeg ved ikke, hvad det gør. Hvordan, Er det bare, hvor det smelter automatisk? Yep, når du hakker, så bliver det smeltet. hvordan laver man den? Hvordan laver man den? Åbn den der bog, vi har, der hedder Recipe Book, eller skriv /recipe. Så kan vi kigge på nogle af de ting, I kan craft. Jeg kan ikke se nogen pickaxe. Nå, det er fordi, det kan combat. Nå, okay, sindssygt. Okay, det er too late now, for jeg havde allerede en egen pickaxe. Okay, det husker jeg. Det er aldrig for sent at lave så en. Go. Men jeg har allerede en egen pickaxe, så jeg har ikke kendt behov for at lave en. Jo, fordi at det saver dig så meget tid, hvis du skal til at lave ovne og sådan noget. Det spilder tid. Ja, okay. Jeg kræver legit 2 stykker jern og 3 kul eller sådan. Jeg har 0 stykker raw iron dog, ikke nu her dernede. Kan man slå Hvor har den? den færd med her? Okay, jeg fandt en gave. Er gaverne gode? Det ved jeg ikke. Prøv den. Jeg har ikke spillet i rigtig, rigtig lang tid, så det er ikke noget, jeg kan svare på. Jeg fik bare noget med. Det er okay. Nå, jeg har en 03, shit. Lad mig sige en 03, så mener jeg sådan nærmest. Få noget iron? Let's go, bro. Du er ikke svækker på. Ja. Godt. Få noget mere iron? Så kan man lave der ved Det er mig crazy. også. Og der var bare PSV's. Anyone? 2 diamonds? Nope. Altså, er det en god idé at gå i nether, fordi jeg har en kæmpe stor level pool her? Og jeg fandt diamonds. Godt. Jeg fandt også diamonds. Nej, men vores teammate har lige... Nej, please gå væk. Fordi jeg tror bare, han lader mig tage dem. Okay, hvad skal man Ja, jeg ellers fik lave ud over Der var 4. smelters? Hvad godt der? Jeg kan ikke huske, hvad der er godt. Ja, de der legendaries, de er fucking broken at få. Der er kun én, der kan få en af. Er der nogen, man kan lave med diamonds? Super smelters pickaxe. Der er mange, der kan lave med diamonds. Jeg gætter på, at 4 er rigtig en sådan lidt uheldig mængde at få, fordi man skal bruge 5 for at lave en enchantment table. Fandt flere. Port. Jeg har 9 nu. Nej, plus 10. Hvad skal vi bruge dem til? Du kan bruge den til, hvad du har lyst til. Men er der ikke noget, der er bedst? Bro, jeg har ikke spillet den her server i 2 år eller sådan noget. Jeg ved, der er et eller andet Reaper Scythe. Jeg ved ikke, om den er broken, ikke om den var sygt broken sidste spil. Men du skal vide alting, Freddy. Skal vi tage... Lige prøve at åbne bogen. Plus 1. Skal vi prøve at tage en nether? Pickaxe, hvad er det? Og der er overhovedet... Der jeg fik en gave. Upgraded pickaxe spawns automatically. Der spawner en gave, hvordan åbner den? Trykker på det. Du skal slå den en masse gange. Nice. Hvad fik du? Det der light gap, så skal man Gavel gøre. og noget iron. Short sword, det er også en god idé at lave. Short sword. Hvordan laver man sådan en der? Det er et kobber og et jernsværd. Så får du et sværd, der er sharpness 1, og hver 20 minutter så bliver det opgraderet med et ekstra sharpness level. Oh, same pretty. Eller hvad? Men altså, jeg tror at sharpness 1 diamond sværd er bedre, hvis I kan få det. Husk at have guld. Kobbersværd og Hvis, jern. Jeg ved ikke. Et sharp 2 iron er lige så godt som et sharp 1 diamond. Og du kan jo altid forbedre.
Hvorfor er der ikke vand nogen steder? Seriøst, jeg vil gerne lave en... Jeg vil virkelig gerne lave en Nå, og der er en upgrade. Det er en af de legendaries. Det er basically sådan en legendary. Noget copper, Sam. Ja, bare Hvad? hak det til sidst. Det er helt op derovre. Nå, har ikke noget. Cooked. Jeg skal bare bruge pearl op, eller hvad? Eller er det, Ja, jeg mangler den af? Ja, bare vent til vi skal op. Er der ikke mere jern nogen steder, end der cave? Det var shit. Det er Jeg har godt. fundet Øj! Sorry, Fire, du havde ikke vand, vel? Nope. Det er fint. Kom nu med nogle diamonds, bro. Diamonds, nope. Der er en, der prøver at sigte mit jern for at komme. Jeg kan se dig. Jo. Jeg kan gerne have en mission af fundet... Jeg synes, du mine briller er det ikke seje? Prøv lige at kigge. By the way, ikke til den der hjelm af I har. De er røvcool. Nej, det er lige skud som diamond, ikke? Hvorfor? Det er bare en diamond hjelm. Gå væk, dit klamme svin. Du tager mit iron. Kan man ikke tage den på, når man sætter den af, eller hvad? Yes, og jeg fik lige en til diamond fra den chest. Eller fra en ting, som... Men jeg har noget jern. Jeg har noget koger her fra jer. Kommer. Bare hakke en del. Jeg kommer. Eller... Men der er kun 4. Nå, okay, så kommer jeg ikke alligevel. Har du Fred? Det er ligegyldigt. Altså hvis vi får diamond sværd med sharp hit, så er det jo ligegyldigt. Ja, det var bare lige. Hvad skal vi bruge? Vi skal bare bruge diamonds for det, ikke? Jeg skal har sende dig en- pufferfisk. Så jeg kan få til os alle sammen, men vi mangler også lige en chance, jo. Og for, Den der beehive kan det fucking bro. Hvad gør den? Skal den bare bi, eller hvad? Ja, den skudt bi efter en. Det gør, som ikke kan Jeg løbe. vil jo gerne have nogle skeleton leggings, som lyder for en sejr. Yes. Der, By the way, jeg skal nok tage jeg burde nok tage cobwebs, ikke? der røg min drømme lige. Jeg har taget cowboy. Jeg skal bruge whips. Det er fint at tage cowboy. At tage fat i folk og sådan noget. Nå, også PvP, eller hvad? Ja. Mm-hmm. Og lad os bare pøle op. Så kan vi få lavet det. Det skal lige være Hvis vi finder noget lava, så kan jeg lave enchantments der, så det mangler bare noget vand. Du skal ikke lave en diamond pickaxe. Det skal du ikke gøre. Nå, okay. Men så kan vi ikke få enchant, jo. Jo, fordi du kan lave obsidian med et vandspand og lavaspand. Men Nå, man kan, okay. man kan jo ikke sådan få det på den måde, altså sådan i sit inventory. Kan man craft? Jo, det kan du godt. Hvordan? Kan for skørt. Det er en craft. Sygt nok. Kommer så spændende Kan tilbage, du eller prøve hvad? Du får vandspanden tilbage. Er det også en ting, I rigtig Så nu har jeg faktisk lige været... Nej. Det er det ikke. Okay. Så du siger til mig, at jeg burde nok få noget lava ind i spanden her. Hvem vil have noget? Det kan jeg ikke kende. Jeg har ikke rigtig nok jern dog. Okay, skal vi bare bruge surface på? Gylden hammer. Det er bare på servicebød. Okay. Er der nogen af jer, der har ekstra jern? Ja, Jeg har 11 søg. har 20. Okay, perfekt. Tak, så gør jeg bare. Hvis I kan skaffe... Så er det læder og sygekæn, så kan jeg skaffe lave. Jeg har allerede lava. Hvor meget lava skal vi bruge? Jeg har kun en. Vi skal bruge 4 for 4 tid. Okay. Der er en beehive her, by the way. Er det en god idé at tage den, hvis vi skal lave den der bee-ting? Man kan bruge jern til. Du kan ikke bare tage den. Du skal hakke med soul touch. Nå, ja, okay. Jeg tænkte bare, hvis der var en eller anden plugin. Nå shit, jeg troede det var dig, Freddy, det der. Hvor er I henne bag det? Jeg kan begynde at bevæge hen mod jer. Der er et kompas. Du har et kompas. Men hvad? Hold up. Stop. Det pointer mig hen mod Santa. Vent, jeg tror de er... Okay, man kan ikke craft obsidian længere. Nå, nice. Okay, jeg tror det Loki. Når man har mange. Du siger på, det ikke er en god idé at få lavet diamond sværser, eller diamond ting. Vent, der er en... Der er et ær. Hvis vi stemmer for enchanter, så får man et enchantment table, tror jeg. Ja, så bare stem på mig. Okay. Jamen, det er ikke det, man stemmer på en sådan buff. Jo, bare tryk på mig. Tryk på mit ansigt. Jo, Loki, tryk på mig, Loki. Så får man en konge. Men det er også fint, at jeg kan få offense.
Hvordan elegter man sig selv? Det kan du ikke. Jeg har læder her, men jeg ved ikke rigtig, det er for sent nu. Vi skal ikke rigtig bruge det længere. Det kommer ind på, om det er mig, der vinder. Hvis det ikke er mig, der vinder, så... Hvis du da jeg kiggede, så førte du rimelig stort. Og i tube Ja, du- musik og Først I ikke har et kompas. Freddy I har et kompas. Jamen, det pointer mig hen mod Sansa af en eller anden grund. Du kan... Det var Højre det klik, så forkerte skifter det. kompas. Forkert kompas. Ja, det var mig, der blev kongen. Nå, Team Tracker, okay. Hej, Bridge. Jeg er hen mod Freddy, du er 500 blocks væk. Jeg har sugarcane, og jeg har læder nu. Det er faktisk ligegyldigt, Luki, for jeg har en enchantment table. Anyway, så kan vi lave bøger, så kan vi combine og sådan noget. Hvis vi har nok til en niveau. I kan tjekke mine bøger, jeg får. Wait. Der er en dyt på mig. Jeg fik der er 2 dyr. paling og power. Kæft for lort. Jeg har ikke nogen våben lige nu. Jeg kommer hen til dig. Eller armor. Wait, det er Luki en bot, jeg tager. Men havde du ikke jern? Havde du ikke jern for jer? Jeg har jern. Jeg kan godt lave armor, faktisk. Men så... Ja, husk du ikke behøver at lave helmet. Kom, vi laver lige en crafting table. Jeg har et på mig. Jeg har en masse seeds på mig. Skal jeg bare drosse? Hudu, vi skal ind sammen. Ja. Men du har en enchantment table, ikke også, Freddy? Jo, det er kun mig, der har det. Okay. Jeg laver en diamond chestplate. Øj, der er nogen på os, holy shit. Oh my days. Løb, fire. Hvordan tager man på? Fejl. Hvordan tager man på? Det er højreklik. Bare løb, bare høj, du skal... Ja. Skal vi bare dræbe? Bare løb. Skal vi bare få flægten? Nej, bare løb, bø. Jeg løber. Vi har ikke en skid gear. De har gear. Jeg løber. Hej, Freddy. Table her. Har du et bord? Og bord. Der er no way, du kalder det et bord. Det er ikke det, som du gør. Jeg glemte lige ordet. På. Tag i til, men du er færdig. Der er en bot her. Og regen er Ja, med så sit er det liv, lige- eller... Flægten er Nej, bot. ikke alting. Men jeg skal lige noget armor på. Men regen er ikke sit Nej, liv. ikke det hele. Ikke det der over det øverste. Altså, men det er kun den første bar, man healer, ikke? Jeg ved ikke, hvad du tænker Den på. healer heller ikke. Lige nu. Jeg har 9 liv tilbage. Sig noget. Fordi har du en anvil? Hjælp mig lige med at chase sammen her, bro. Du har også en. Bro, bag dig. Kom nu. Bye. Gratis hoved. Okay, han er fucking god, ham her til at løbe. Hvad? Har I taget e-tablet med? Nej, overhovedet ikke. Ja, der Og jeg har det. Nej, jeg har det ikke. Nå, har du givet det til mig? Vi kommer bare tilbage og henter det så. Hvordan fanden er han stadig i live, bø? Og jeg går bare tilbage efter det, I har ham der. Nej, jeg skal lade. Der er Du guld. lukket op mange ting. Ja, nu. Han havde et diamondsværd. Har nogen af jer brug for det? Ja. Nope. Power 2 bø. Jeg har... Anden bø, Så der er han. lige der, okay. Sharpness 2 bø, let's go. Var det en, du kunne tage på sværet? Ja, men hvis jeg kan få... Jeg har bøger, hvis jeg kan få Sharpness 1, og jeg har en... Ja. Så kan jeg få Sharpness 3 diamond sværd, okay? Ja, Det er bare godt, skal. Tag det her bare. Hvordan regener man? Kan man bare ikke, eller hvad? Guldæbler. Eller andre Ja, ting, der minder. Eller hoveder, eller noget stil. Kan man bruge golden nuggets til noget? Guld. Kan man vel ikke. Ja, nu Jeg har nogle enchants. Skal jeg bare enchant med svær? Har I meget Må jeg godt enchant noget for dig? Må jeg godt enchant noget for dig, jeg vil gerne reset? Jeg har 2 guld. Jeg laver lige Det er et airdrop her. Pas på, det kan Ja, godt sure. være dårligt. Ikke tag det. Dårligt, altså. Ja, det var For fucking eksempel. ringen. Oh my god. Vent. Okay. Normalt plejer der at være noget godt i. Det der, det er fucking uheldigt. At jeg lige sidder og promoverer, det er lort. Men det plejer altså at være godt. Det er meget synd, det giver noget dårligt. Er der nogen af jer, der har string? Jeg har cobweb. Og hvad skal du bruge?
Det er bare tænkt bare, at vi skulle lave en bue, fordi jeg har en power. Jeg har nok til at lave en power 3 bue. Der kommer en bot. Der kommer faktisk 2. Hvordan haffer man sin stack? Skal vi se? Højre klik på den. Loki, jeg har ikke e-table at komme. Vi skal Loki fight nu, hvis vi gerne vil Ja, vinde. vent lige, jeg skal lige lave den her. Øj, det er en bot, nej, det er en bot, det er en bot, det er en bot, det er en bot. Han har syg hjernesvag hånd. Vent, han sidder et trapper, gør han ikke? Pas på. Fire, har du noget 3? Har du noget 3? Nej. Nej, der er Du ikke. er ikke stilet. Jeg er lige Seriøst, du har intet 3. Ja, 1-3. Et stykke 3. Det er nok, bare giv mig det. Okay. Ja, har du et? Når du har en plank, jeg tror min 1-3-3, okay. Wait, han er måske ikke helt dårlig. Skal Loki bare Boys, så kommer de op, når de bøsser. Nu er I klar på fight. Jeg er ikke klar. Men Jeg er sgu også klar. Hvis du kommer tilbage, altså. Hvor fanden læser af? Jeg sidder og tog vejen. Jeg kommer. jeg ligger med at lave ting. Så ja. Bro, hvor bliver I af? Jeg er bag dig. Er en af Ja, dem jeg er nok købt her. En af dem er 17, og jeg er nok død her. Okay, bro. Bro, hvad laver I? Jeg er på ham. Jeg er på en af dem. Jeg er basically one shot it. Jeg har gjort ham der low crouch. Du har ham. Hvorfor har du så sindssygt meget HP, bro? Han er virkelig løbet. Dræb ham. Nice, skulder. Han er en diamond Der er en til. Jeg er død. Jeg tror, jeg er død. Han går sikkert for mig. Ja, han går helt sikkert for mig. Ej, hvor er han bus. Jeg kan ikke hoppe ned efter ham. Shit. Pas på. Big. Øj, det er godt lavet. Godt lavet, det der. Shit, det var godt lavet. Han er død. Hvordan får jeg liv? Det gør jeg bare ikke, eller hvad? Guldæbler eller et eller andet guld. Jeg kan lave- Øj, Sam, der er nogen på dig. Kan du gå? Mange. Jamen, de løber væk. Sygt bare i Camry Ride, hvis det er, men det behøves ikke. Lige nu. Fuck, der er meget lort. Det kan jeg sgu ikke lide. Der har noget guld. W. Guld er nok det vigtigste på den her server. Hvad er det bedste at have offhand, by the way? Man plejer ikke at offhand noget. Skjold måske, eller? Virkelig? Ikke engang blocks eller noget? Lad Lucky af offhand af Gables. Hvordan laver man Øh, det Jeg her? ved det. Fire? Der er en på dig, bro. Der er en på dig lige foran dig. Nej. Det ved jeg godt. Fire, jeg har en diamond chest. Jeg har en diamond chest til dig, by the way. Jeg har 4 hjerter. Jeg har også nogle... Ja, der er en efter, der er rigtig cook. Du er rigtig cook der, bro. Du skal ned i en cave og dække. Du skal ned og dække, bro. Kan jeg ikke bare hoppe over eller noget? Så bare... Nej, fordi han har en anden ting, der kan flyve. Holy Du skal shit. ned og dække. Jeg er død. GG, vi skal ikke dø. Øj, nej! Hvis du baitede ham ellers, hvis du lige blev i liv der, så er du Loki overlevet. Hvad gør vi, når vi kommer? Jo. Jeg havde 2 liv. Det er ikke det. I skal bare flække ud. Men er det virkelig en god idé bare at gå efter sådan en mind ting? Fordi alle andre har legendary items jo. Det var derfor jeg ikke forstod, hvorfor I sad og lootede. Vi skulle ud og fight, så vi kunne få huder. Fordi huder er Loki det vigtigste. Huder, apples og det er de andre dropper. Jeg tog ikke ham Jeg deres tror, Loki- hoved. Skal jeg tage det? Ja, det er en Ja. meget god idé. Det er cool. Det lader til næste gang. Fire, der er en... Jeg synes, jeg siger, der er 2 raw iron blocks, men dem vil du ikke rigtig brug for. Hvor fuck døde han nu? Sådan her. Hvor døde han? Ja, jeg ved, det var her omkring.
Jeg synes, hver eneste gang jeg kigger på sådan Kan I spectate og se, hvor den døde hen? en recipe book. Lige der foran, til venstre. Bag dig. Der, eller hvad? Ja, og så til højre, den er der, hvor Lapis er. Der hvor Lapis er. Til højre, der er Lapis. Der. Der. Jeg tror, du har samlet hovedet op, eller har vores teammate gjort det? Teamet har samlet det op. Hvad er det der så? En hat? Det er en hat. Nå, det er ikke et hoved, eller hvad? Det kan jeg ikke bruge, eller Det hvad? er ikke noget. Nå, Nej. Det er bare en hjelm. Nå, så gør jeg ingenting. Oj. Hvem der spiste hovedet? Og om at days hele mit hold er på vej væk. Men vi skal bare ud og få kills nu, eller hvad? Færdig for sent. Held og lykke med det HP, men altså ja. Bare rolig, jeg har YouTube-plot armor. Kan du gøre? Go. Jeg er tæt på service. Ja, der er en lige over dig. Drift. Hvorfor går det Der ikke er op kun i? 2 mennesker tilbage på holdet. Ja, hvad er den ene? Der er bygget der. Structure du den i? Der er et skelet. Der er en, der sidder og camper, pas på. Det er noget et eller andet light. Han er 39 HP, du kan ikke flække ham. Du skal væk. Du er langt væk, bro. Jeg er færdig. Han har meget mere liv end dig. Jeg er færdig. Nej, gå i nyt game. GG, tak for at se med YouTube. Det,